Peugeot 3008 er baseret på den samme platform som Peugeot 5008. Peugeot 5008, den er lidt større. Det her, det er en kompakt SUV. Den er altså lidt mere højbenet end en almindelig flad personbil, og den er her allerede nu, hvor 5008 altså først kommer på markedet en gang til foråret. Læg mærke til flere ting ved den her bil. En ting er, at den ser fabelagtigt godt ud udefra, der kan I se billeder på motorsiden.dk. Noget andet er, at den er altså udstyret med det her intelligente cockpit, iCockpit kalder man det hos Peugeot. Læg mærke til rattet. I stedet for at det bare er rundt, så har man ligesom skåret overkanten af, man har skåret underkanten af. Det er sådan næsten ligesom i et cockpit på et fly. Og det har altså den fordel, at jeg for det første kan være her med mine ben, for det andet så kan jeg altså se ind på skærmen her, hen over retkransen. Og det betyder meget, fordi så skal mine øjne ikke vandre særlig meget fra kørebanen og ned til de informationer, som jeg har på den her skærm. Informationerne på skærmen, den kan jeg i vidt omfang styre selv. Ved hjælp af den her knap, der har jeg forskellige indstillingsmuligheder. Læg mærke til, hvad der sker derinde. Jeg håber, det kan ses tydeligt på videoen. Her står der, at jeg holder på Ocean Car i København, for det er der præsentationen finder sted. Den første præsentation her i Danmark i hvert fald. Og måske ikke så eksotisk et sted, men egentlig en meget god mulighed for at demonstrere nogle ting for jer. Det her, det er forskellige kørselsindstillinger, vi har her. I kan se, at jeg har sat speedlimiteren til 50 km i timen, for man må ikke køre hurtigere her. Men hvis jeg nu gerne vil se nogle instrumenter, så kan jeg altså også få det. Det kommer frem på skærmen her, som I kan se. Kører simpelthen frem, og så har jeg speedometer, jeg har en omdrejningstæller, og jeg har selvfølgelig også mulighed for at se, hvor meget brændstof jeg har tilbage i tanken. Jeg kan reducere det til næsten ingenting. Det er det, jeg gør nu. Og så kan jeg vælge min egen personlige indstilling. Det har jeg så ikke gjort i den her sammenhæng. Jeg vil hellere have navigationen, så jeg kan se, hvor jeg skal hen. Jeg skal bare lige ud, nemlig. Og apropos det, så har man altså også en skærm her i midten, som har en del af det, man kan kalde genvejstaster hernede. I øjeblikket står den på navigationen, men hvis jeg nu gerne vil indstille klimaet i bilen, så klikker jeg lige her, og så har jeg den der flotte mulighed for at dirigere temperaturen op og ned. Hvis jeg nu gerne vil have sådan en oversigt over det hele, så presser jeg tre fingre på skærmen, og så kan jeg altså vælge mellem tingene her. Jeg kan også tage indstillinger for eksempel, og der har jeg så mulighed for at indstille forskellige profiler. Så fik vi startet den der radio, det må vi hellere få skruet ned for igen. Så er radiolyden væk, så jeg kan få lidt ørenlyd. Men altså en meget gennemtænkt bil, ikke mindst fordi ikke alle funktioner er samlet i skærmen. Men de er der altså ved hjælp af de her genvejstaster. Nu skal I se, hvordan bilen den kører. For det er altså en anden ting, som jeg blev meget forbavset over. Det her stykke vej, det går godt nok lige ud. Ja, nede for enden, der skal vi rundt i en rundkørsel, men lige i øjeblikket går det altså lige ud. Og så læg mærke til alle de vejbump, der er. Jeg kører med 50 km i timen, og man kan næsten ikke mærke dem. Man kører hen over dem selvfølgelig, men det er en meget, meget behagelig oplevelse. Det hænger sammen med, at det er en SUV. Den har altså lidt større hjulvandring derude i hjulkasserne, og det giver en mere komfortabel kørsel. Og det har man selvfølgelig brug for, når man også skal kunne køre ude i terrænet, hvad man faktisk godt kan med den her bil. Den findes ikke med firehjulstræk, men den findes med det her gripsystem, som gør, at en computer styrer vejgrebet på forhjulene. Og så kan man næsten komme frem, som om at det var en firehjulstrukken bil. Man har den fordel ved det, at man sparer altså 100 kilo, og dermed bliver bilen noget mere agil, når man sådan skal igennem kurverne. For det er jo den anden del af det. Når man nu har den der forholdsvis store hjulvandring, så, og en forholdsvis komfortabel og tilgivende, eftergivende affjedring, så vil man typisk have en bil, som ikke er specielt spændende at køre igennem kurverne med. Men nu skal vi altså igen med en rundkørsel, 180 grader rundt her om et øjeblik, og så sætter jeg farten, jeg ved ikke om jeg sætter den ned, det finder vi ud af, men i alle tilfælde, så skal jeg nok køre en lille smule hurtigt, så kan I få en idé om, hvordan klarer den egentlig det. Og det klarede den vel egentlig ret pænt, synes jeg. Der var en lille smule krængning, men det er meget, meget beskedent. Og dermed er det altså lykkedes for Peugeot at skabe en temmelig helstøbt bil. Den er gennemarbejdet i enhver forstand. Der er et kæmpemæssigt bagagerum derude bagtil. Plads til 5 personer. Og det næste, jeg glæder mig til, det er at komme lidt mere under huden på bilen. Og så glæder jeg mig faktisk også til 5008'eren her til foråret, som jo altså er skabt på den samme platform.